Mad til mange i kantinerne. Børksej, den er rocker billig. Høj køkkenavance, chefen er glad. Det er en rigtig, rigtig dejlig torskefisk. Fast i kødet, god smag. I skal sikre dig, når I får den hjem, at den er som helt blank på overfladen. Den må ikke være mat overhovedet herude i siden. Så er den dejlig frisk, ellers skal I lige skælde jeres fiskerne ud. Men igen ned i en gastrobakke, kør det i gastrobakke, kør det på 100 grader. Og så langtidsbag det med masser af urter på, som man må spare os ved. Jeg har også lavet det med bacon, hvor man lige rister på bacon-term og kører hen over til sidst. Det giver et meget godt spil, det lyder lidt sjovt, men faktisk torskefisk og bacon, det giver sådan et rigtig godt spil sammen. Og så bare en eller anden god creme til. Så kør det, så er alle glade. God fornøjelse.